Hvad så, drenge? Hvad er det for et projekt, I har gang i? Hvad så, mand? Jamen, vi har en samarbejde med Glostrup Ungdomsråd om at lave en fed sang til kommunalvalget her den 19. november. For ligesom at få fokus på det at stemme og hvor vigtigt det er for de unge. Så det er, hvis I kan tage gang med. Fordi du er det værd, og lad ikke nogen fortælle dig andet. Det er fandme ikke fair. Nej, det er ikke fair, når folk skal være fucking svin. Ja. Yes, men vi skal lige sidde og høre nogle beats igennem, så vi kan finde ud af, ja, hvad fanden vi skal lave det på. Tekst på til hvad? Til et beat, så vi lige kan se, hvordan vi kan ligge på det, om det fungerer eller hvad. Hvad vil du gøre nu? Ingen kæreste, ingen venner er signalet, som du sender til mig og alle andre, som der ser dig. Du skal løfte dig selv op, for ingen vil gøre det for dig. Men gør det nu, fordi du er det.